Når du laver en pisket dej eller en hvilken som helst form for bagværk, så skal du have alle dine ingredienser klar. Hvis du skal bruge flere meltyper end en, så skal du altid sørge for at blande dem først. Den bedste måde at blande dem på er faktisk i en si, det vil sige, at du hælder dem begge to op, og så sigter du dem ned. Så tager du dit sukker og æg op i en skål, og så fuld fart på piskeriset. Der skal du altså væbne dem lidt med tålmodighed, fordi det skal blive sådan helt hvidt, tykt og luftigt med små bitte bobler. Så der skal fuld fart på det der piskeris. Piske, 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 piske. Man skal kunne se stregerne, eller sporet for piskeriset, eller dejskraberen, når du rører rundt i den. Sådan der. Så tager du melet op i en sigte igen, og så sigter du melet ned i æggemassen. Sådan der. Så er vi sikre på, at der ikke er nogen klumper i. Og så vender du forsigtigt melet op i æggemassen. Vende, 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 vende. Aldrig røre. Så bliver den sej og tung.